Er det højdegang grundlinje? 8. i 6. Der er vidt besøg. Det er Aslan. Jeg er tilbage til mit første spørgsmål med en trekant. En lille hint. En trekant er altid en halv firkant. Areal er en trekant. Hvad? En halv højdegang grundlinje. Det er fordi, lige meget hvordan du gør det, det er trekant, det er halvlinje. Lige meget hvordan du så tegner den her trekant, så kan man altid rundt sig sådan, at det bliver en halv firkant. Nej, en firkant. Okay, nu er de godt nok for mange. Nu tror jeg ikke. Hvad er arealet? Arealet er en trekant. Ja, godt. Det er halv til en halv firkant. Hvad er arealet? Hvad er omkredsen af arealet? Okay, jeg er ikke langt noget. Ikke omkring. Hvad tror du det er? Det er omkredsen. Jeg tror ikke, det er noget. Ja, jeg tror, der er omkredsen af en trekant. Den er helt om at køre. Smager du ikke? Kukuk. Du kender dem. Det er godt og altid. Så når du lige var lidt væk. Kender du vinklen? Hvad skal man så bruge? Mamma, vil du ikke lige... Katrine, hent lige en serviet. Hvad? Hent lige en serviet. Skyld dig. Hvorfor? Skyld dig. Hvorfor? Mit næse er i overgangen. Det er helt vildt, når I kommer op til mig. Det er også fordi, du har den der lidt trækket kjole på der. Prøv lige at... Ej,